skal hen på sandstykket for at få nogle ordentlige billeder af. Jeg tager det på video lige nu. Hvad? Jeg tager video lige nu. Nå. Jeg tror ikke, du kan se nok der. Det tror jeg. Så. Ej, hvor er det flot. Prøv at høre folk. Ej, hvor er det vildt. Står de skvader på hvad? Ej, hvor er det flot. Hvorfor står de der? Hold da kæft. Kom! Luk! Så. Too late. Look. Ej, hvor er det vildt, det er. Hvem passer med? Når du har med, så luk lige der. Så de kører. Det er godt nok vildt. De har ikke engang kunne lave en prøve. Man kan endda høre folk derovre. Nu ser det godt ud. De kan ikke, altså hvordan kan de... Jeg var helt oppe i spidsen for mig. Ja. Det ser så sejt ud, fordi der er sådan en ski rundt om det nu. Ja. Der er sgu helt lort. Prøv at høre. Bordet er derovre. Der er ikke gået helt i det. Det er oppe i toppen, det er for at få det andet røg, for det sådan at forsvinde, hvad de laver med.